Jeg har jo altid arbejdet med at være kreativ, og det ligger bare naturligt for mig. Jamen, det har jeg jo ud fra et eller andet ønske om at gøre en forskel for børn og for voksne og møde de små i deres behov, hvor de nu end er henne i livet. Det er meget altid en følelse og en idé. Altså se tingene på en ny måde og i nye sammenhæng. Men i den sidste ende, så handler det meget om æstetik og form, fordi det, jeg vil jo virkelig gerne have, det også er flot. Altså, der er noget praktik, og noget, dem, vi skal bruge, det skal være brugervenligt. Det samme, det var egentlig også for eksempel vuggen, Leandervuggen, som jeg startede mit firma med. Det var jo også noget med at tænke, okay, babyen ligger der egentlig i den der bløde, runde, varme verden. Og hvordan kan man så overføre den verden? Så derfor får sådan en vugge den form, oval, bliver lavet noget blødt materiale, tekstil, hænger i fire bånd, så den kan svæve tilfældigt i alle mulige retninger. Det er det tætteste, jeg tænkte, jeg kunne komme på det der spædbarns tidligere verden. Så synes jeg også, det er spændende. Det brænder jo for det. Men det handler meget om at gøre en forskel.